Diffusion. Hvis vi forestiller os, at der i et bæger er mange partikler, rammer disse partikler ind i hinanden konstant. Og på den måde så vil der også automatisk være en højere koncentration i det ene sted i bægeret, og det er så det sted, hvor flest partikler opholder sig. Og de her partikler de vil så begynde at sprede sig ud til steder med lavere koncentrationer. Og på den måde så vil partiklerne begynde at fordele sig ligeligt. Og vi har et eksempel, at hvis der bliver lavet mad ude i køkkenet, og døren den ikke er blevet lukket, så vil duften fra maden også sprede sig ud til andre rum. Og et andet eksempel kan også være, hvis en cigaret bliver tændt inde i et lokale, der vil røgens lugt så begynde at sprede sig ud i rummet, og det kan også ses på den fysiske røg. Så har vi osmose, hvilket kort sagt er vandsdiffusion. Osmose det sker, når de her vandmolekyler de bevæger sig ud og ind af membranen, hvor at andre molekyler, f.eks. sukkermolekyler, de ikke kan. På den måde så vil koncentrationen øges på den ene side, altså vandstanden vil stige, fordi at vandmolekylerne de bevæger sig den vej. Så vandsdiffusion er kort sagt osmose er vandsdiffusion gennem en semipermeabel membran, som sker, når der er forskellig koncentration af et opløst stof over membranen. Så er der prokaryoter. Og prokaryoter betyder før kernen, det vil sige, at der er ikke nogen cellekerne i. Og prokaryot er en fælles betegnelse for alle encellede organismer uden cellekerne. Og der findes to typer prokaryoter, eubakterier og archaeer, som begge bliver betegnet som bakterier. Og prokaryot er sådan en rimelig simpel celle. Den består ikke af så meget DNA, en flagel, en plasmid, ribosomer, cytoplasma, plasmamembran, cellevæg og en kapsel. Og den er heller ikke så stor, den er 1-5 mikrometer, hvor 1 mikrometer det er sådan en tiendedel af en millimeter. Så er der eukaryoter, som er kommet af prokaryoter. Det er sådan en udspring, som man også skal se på det foregående slide her, hvor at det så er levende ting, det består af. Altså det er så dyr og mennesker og planter og svampe. Og de er sådan lidt mere komplicerede, hvor der, som man også kan se her, hvor den også har en cellekerne, hvor arveegenskaberne ligger. Den er også sådan flercellet, og den er meget større end prokaryoter. Den kan blive op til 40-50 cm lang. Og den har også 46 kromosomer. Så jeg fortæller om cellens opbygning. Og jeg vil starte med at fortælle, vi vil gerne vise både dyre- og plantecellekernen, som består af organeller. Og organeller det er på en måde cellens organer, og der er strukturer, som plantecellen deler med dyrecellerne. Og en dyrecelle den er bygget op af DNA, og DNA det er arvematerialet, så derudover så består den af cellekernen, som indeholder den her DNA. Og så er der cytoplasma, og i cytoplasmaet der er en lang række organeller, som mitokondrier, grønkorn, Golgi-apparat og ribosomer. Og mitokondrier, der foregår respirationen, hvor glukose nedbrydes til energi i form af ATP. Og i dyreceller, der kan også fedt, protein og alkohol nedbrydes til ATP i mitokondrierne. Og mitokondrierne de er derved på en måde cellens kraftværk, som forsyner med det vigtige energimolekyl, som er ATP, så den kan udføre energikrævende processer. Og derudover så består det af ribosomer, som sidder på ER, som er endoplasmatisk reticulum. Og det er ribosomerne af cellen, den danner sine proteiner. Derudover er der en cellemembran, og det er ligesom den beskyttende barriere mellem det levende og så miljøet omkring cellen. Og ER, som er endoplasmatisk reticulum, er i både plantecellen og dyrecellen, og ses et organel, som kaldes for ER, og den samling af flade sække, som fungerer som en slags transportsystem inde i cellen.
Og på plantecellen, den er meget firkantet og ses ofte som nærmest mursten, som den er bygget op. Der har vi en cellekerne, som igen består af DNA. Så har vi en cellevæg, så har vi grønkornet, hvor der dannes fotosyntese. Og så har vi en cellemembran, Golgi-apparat, cytoplasma, og så har vi igen mitokondrierne, og de deler generelt mange af de samme organeller, plante- og dyreceller. Så har vi fotosyntese, og det foregår altså ved den kemiske proces H2O, altså vand, plus CO2, som er kuldioxid, og det bliver så omdannet til organisk molekyle og ilt. Og det er altså, når solen så skinner ned på plantecellernes grønkorn, hvilket bliver omdannet til organiske ilt, som gør, at vi kan trække vejret. Og respiration, det minder lidt om fotosyntese. Det er altså ved den kemiske proces O2, altså ilt, plus det her organiske molekyle, som bliver til CO2 plus H2O og ATP. Og alle levende organismer i eukaryote celler, de har et organel, som vi har kaldt, som hedder mitokondrie. Og det er altså cellens kraftværker, som ligesom omdanner det her sukkerstof til energi og varme. Og det kalder vi så respiration eller ånding. Og respiration foregår hele tiden, fordi den ikke kræver lys. Og det er jo så modsat fotosyntese, som kræver lys. Det ved man også fra en selv, da man hele tiden trækker vejret og omdanner O2 til CO2. Og planterne bruger dermed den her energi fra respirationen til forskellige processer. Det kan være vækst eller vedligeholdelse. Og denne varme omdanner sig til ATP, hvilket er kemisk energi, og denne her kemiske energi kan så bruges til f.eks. musklerne.